Hej, foran der står Rune Jakob A. Jeg er lige startet på grundforløbet til møbelpolster. Og i øjeblikket har vi en opgave, der hedder Puff, Design din egen puff. Og herover har vi mit moodboard, hvor man henter inspirationen. Jeg er blevet inspireret af Elvis hesteskoring, man kan se her. Yes. Her har vi selve puffen. Den består af 3 lag krydsfiner i sædet på hver 15 mm. Det giver 45 mm. Og lægter på 30 cm i fyretræ. Og igen en krydsfinerplade på 15 mm. Totalhøjden er 42 cm med pude. Og det er metallic vinyl. Og indeni har jeg skåret hul, så den bliver lettere i konstruktionen. Inde i midten her har vi en lille pude, som bliver beklædt med glittervinyl, som simulerer en diamant. Og indeni har jeg så lavet et hemmeligt rum, hvor man kan have, hvad man nu vil, opbevaret. Og det hele er skåret i et stykke træ. Helt sædet. Udenpå kommer der bærevæv hele vejen rundt. Og neden her. Sådan så det lige står noget sølvfarve, bliver synligt. Og indvendigt kommer også bærevæv. Uden på bærevæven kommer der så færdig vinyl. Mere vinyl. Den kommer her med kæder. Jeg har syet kæder til hele vejen rundt. Så bliver fæstet på vinylen. Så har jeg lavet nogle fyrtøjslister, som jeg kan skrue af og på. Sådan så jeg starter med at skrue listen af. Sætter kæderen på med klammepistolen. Og så svipper jeg vinylen op, sætter bærevævet på, og svupper vinylen ned igen med kæder. Og så kommer der kæder igen hernede i bunden. Helt ned under i bunden kommer der nogle hestesko, som jeg har malet sølvfarve. De kommer her. Bum. Ups. Bum. Det var alt for denne gang. Jeg glæder mig til fodforløbet.